Jeg vil fortælle lidt om den kreative proces, jeg gik igennem, da jeg skabte den her magasinforside for den fiktive forening Tågehornet, en forening for togentusiaster. Det første jeg gjorde var at lave en helt traditionel brainstorm, hvor jeg havde de 10 Sendoku-regler i mente. Og så kom jeg så frem til emnet tog, især fordi at ja, tog kan ikke patenteres, og det er en rimelig anarkistisk størrelse, det er ikke noget vi har kontrol over som mennesker. Så jeg gik i gang med den her forside, og jeg skitserede først de 3 felter her. Det øverste felt til overskriften, og det næste felt til forsidebilledet, og så det nederste felt her, hvor stregkoden skulle være. Og så begyndte jeg at tænke over nogle... jeg prøvede at lege lidt med ordene, prøve på at lege med ordet tog og finde nogle sjove overskrifter, jeg kunne bruge her. Så jeg oversatte for eksempel ordet til engelsk, og jeg brugte det gammeldanske ordsprog, mosekonen brygger, for at det skulle blive lidt sjovt. Jeg er egentlig ikke så tilfreds med det emne, jeg kom op med. Jeg synes ikke, tog var noget særligt kreativt valg. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at en helt traditionel brainstorm ikke var det rigtige metodevalg. Derfor vil jeg godt få snakke lidt om hybridmetoden, som er en metode, jeg egentlig godt kunne have tænkt mig, jeg kunne have brugt i stedet for. Hybridmetoden er en metode, hvor du opstiller et schema, ligesom det her. Du skriver dit emne heroppe, lad os sige, temaet i mit tilfælde var vejret, fordi jeg havde tog. Så sætter du 4 relaterede billeder her. Så det kunne være billeder af solskin, billeder af regnvejr, snevejr osv. Og så tager du 4 urelaterede billeder. Det kan altså være billeder af hvad som helst. Og så i de felter, hvor billederne mødes, så skriver du en ting, som kombinerer de 2 billeder. Og på den måde, så får du så nogle ret vilde idéer, nogle måske lidt sjovere end tog.